Skal du ikke blive filmet? Jeg kører ind i dig. Jeg kører ind i mig. Se. What? Se en for så kan købe på en. Se, så er vi lige så til alle. Hej, jeg hedder Elias. Jeg vil gerne eje. Jeg er selv til at se det. Se. Hvad er der herinde? Hvad er der herinde? Hvad er der herinde? Bil. Se, jeg skal prøve at lægge på sådan en smuk udsigt. Og man se her. Så jeg er Ludvig. Jeg er 7 år gammel. Jeg har fået lov til at lave video. Og så jeg har fået... Jeg er god til at stå på ski. Det her. Du står på ski? Ja. Se, der er vi inde. Du får kraftigt med tasken, fordi du filmer mig. Ja. Wow, han er lige ved at angribe mig. Han kan bare finde ud. Der er lige en fejl her. Nej, du skal filme mig, fordi jeg skider dig. Der er en sniper. Han har en sniper. STV. Han har en sniper STV. I rører iPad'en. Hvis det var det, så... Nej, den går man. Se, dem har jeg lige brugt. Det skal jeg til at køre. Se, så har vi lige set. Det er undskyld, jeg tager lige en lille fejl. Jeg skal lige have nogle af dem hjemme. Wow, shit. Ellers vil jeg gerne lige hjem. Jeg skal bare lige åbne den her. Nå, så kom der lige nogen ud. Jeg får den så godt fast. Det kan Nej, når det er nede på jorden. Hørte du det? Ja, jeg hørte det lige. Så du det ikke flere gange? Bare en. Sådan. Der er en video. Der er en tober. Den er grim. Så er jeg lige taget dem her. Ja. Jeg har lige taget de her M&M's. Hvad er det her? En, der kan snurre. Det ligner, at er så tæt på. Ja, der var. Så er det der. Kan stop. Ja. Så må jeg lade til her. Ja. Og så kan den der. Ja. Se. Hvad er det her? Det er snart SV. Hvad er det her? Man kan kaste med. Hvad er det her? En man kan kaste med. Det var lige min ven, der spørger om noget. Kan du se på et stykke? Siden og kan flyve. Ja. Det er så min kanal, så jeg hedder sådan. Hvis I gider se mere kanal, så stem på mig, og jeg hedder Ludvig. Hej, jeg hedder Ludvig.